Det er bare fordi, det falder lige sammen med, hvad alle de andre har bedt om. Ja, det er selvfølgelig det, der er muligt. Ja. Så man kan tænke på kaffe. Eller andet selv kæft på kaffe. Det må man måske ikke have med hjemme. Hvorfor skulle jeg ikke have det? Så skal vi ikke tage kaffe. Kan du se noget skilt, hvor det står? Der står også, de må ikke sidde deroppe. Og hvad gør de? Jeg har stillet derhen af, der er også en jakke og sådan noget, der er to jakker derhenne, kan jeg se. Rolig, rolig, stille! Rolig, rolig! Kom bag Lisa, farfren, kom farfren! Modsat! Afsted! Kom nu til den! Hvor fanden, du er foran den! Du er foran den! Anna!
Kommer den på. Winklen, sagt der Kind. Komm du, komm du, komm du. Men Lisa! Kom igen! Lisa! Kald på den, ikke? Vi havde den der mulighed, ikke?
væk, den bliver løbende. Hun kommer, hun kommer. Hun er der, hun er der. Kom med dig, Ellie! Kom nu med! Godt arbejdet. Ja, lad dem bare selv tage den. Kom Sille, kom Sille, kom Sille. Der er en af jer. Laura, den skal røres, den skal vindes, den skal vindes. Tænk vinklen, Safran. Op det, Pia. Sofia, op og læg foran Sille. Sille! Helt ned! Pia! Hun har ikke nogen at spille! Kom, Bækken! Og der er Lisa, der er Lisa! Uden op! Uden op! Hun er der. Bækken er der igen. Kom! Der læser Sofia bare ud med den, der. Udmærket. Kom ind, værd ud! Come on.
Ja! Sådan, Peter! Lisa, fint! Sådan der! Det er hurtigt i spil, Pia, det virker! Anne, husk at tage din afsækker. Det ligger mange heroppe, ikke? Sådan, Pia, du der! Det er hurtigt i spil! Laura, bare blive liggende. Kom nu, Pia! Hey, Pia, fortsæt! Det var det. Kom så, kom op og løbe lidt. Han angriber kassen, ikke? Ja, ja. Vi er så nødt til nu. Ole Lisa. Ulej! Hvor sparker du? Bæksten videre, kom igen! Sofia kommer. I to, rolig. Fint arbejde, Pia. En der er indgået. Og så er Bæksten kommer. Kammen ind i midten! Hun slår den. Du må ikke snyde dig! Kigger på ryg! Ryg! Kom, kammen, ryg! Afsted med en! Ind op! Sådan der. Kom Lisa! Drømt om, ikke? Jeg ved da i hvert fald, jeg har drømt om det hele natten. Nu slår jeg for dig, jeg har slet ikke sovet.
Kom, de fire. Op på midterlinjen. Lisa, Rebecca, frem. Ja, så venter vi begge. Bare vente. Det er dig, Lisa. Lisa og Anne. Rolig. Nej, lad mig bare vente lidt, Sofia. Næste gang, ikke? Næste gang, dommer, skifter vi. Kom, vi skal have nogle hjælp til hende! Ned! Ikke baglæns. Lisa er derude. Kom, Sofia, den skal op i linjen. Det er fint spillet. Kom, Maja. Safran! Nummer 14. Nummer 14, der er mig. Hvor er arbejdet, Safran? Så går det ud og hjælper. Nu er der to, vi lige har med, når der er to, når de er klar. Du rører bare hernede på hende her bagefter igen. Kom ind og jagte! Sådan! Kom med igen!
Fint arbejde, Lisa. Det er for nemt, de der små der. Kom, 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 det er dig. Spille, spille, spille. Videre, videre, kør! Kom nu! Kom igen, Carmen, godt spillet, piger. Lille ryg, Anne. Ja, det er fint, Anne. Godt arbejde. Det er flot spillet, piger. Ej, hvor er det ærgerligt, mand. Carmen, bakke, bakke. Så må du hellere slippe ind der, så kalder Rebecca ind. Hvad? Ja. Kæft, hvor er det ærgerligt. Udmærket. Det havde Carmen skulle have brug for. Godt arbejde, piger. Kom igen, Carmen. Den er lidt skarp. Piger, vi kalder. Anna! Kom op, kom op! Lisa, hovedet på Lisa, kom. Maja. Kom, kom, hen og vind den. Men nu, hun er dernede. Er det okay? Lille ryk, Sofia. Godt arbejde, Sofia. Godt arbejde, det der opgave. Rigtig godt, Sofia, det der. Det er rigtig, rigtig godt. Godt, Lisa. Godt, Mara. God start. På den rigtige side, Carmen. På den rigtige side af hende. Kom, sid tæt, Greve. Godt, Sofie. Godt, Sofie. Okay. Lige ind igen, lige ind igen, lige igen. Ja. Kom, kom,
Okay, det er okay. Okay, det er Fortsæt, Maja! De laver skudfinte hver gang herovre, Pia. Vi vender ryggen til. Kig nu på bolden. Bare fortsæt, Maja, ikke? Så laver hun de der dårlige afleveringer. Ja, tak. Vi er klar, Pia. Kom, Maja. Lige tag imod. Maja, kom. Bliv der, Maja. Godt at til det. Godt. Hen og vinde den! Lisa! Hey Maja, kom op og ligge herovre. Vente. Kom bare, Pia, kom. Kom hen over den. Kom. Kom lige, så vi... Pia, den skal ud. Hey, nu skal vi lige koncentrere os om den der højre side. Kom, Pia, der er 2 minutter tilbage. Vi tager også et test derinde. Tættere på. Anne, lidt ind af. Maja og Lisa, kom. Hæt videre, kom. Godt, Sofie, bliv ud. Den skal væk. Den må ikke tabes. Det er i orden. Der er halv minut. Godt, der skal slås væk nu. Hey, Lisa, find nu en. Bare Anne, find nu en. Afsted, Maja, afsted! Han kommer ind og bruger fysikken. Sådan der.